Hvad er det for nogle sport plusklasser som I kan tilbyde? Jamen, vi, er, vi er simpelthen så heldige, at man jo i Esbjerg Kommune har valgt, at vi skal være en skole, der driver nogle særlige profilklasser for de her opkoming-sportsgrene. Og det betyder, at vi inden for ja, næsten, i hvert fald inden, at vi i løbet af de sidste to år jo har drevet Danmarks første e sport -linje. Så vi har haft en linje, hvor, vi, hvor eleverne har haft fokus på at dygtiggøre sig inden for det er computerspil, der hedder CSGO. Og det er en linje, som har haft en, en enorm succes, og hvor vi også med linjen har kunne skabe sådan et læringsmiljø, men også et træningsmiljø, hvor nogle af de elever de har udviklet sig til at blive sindssygt gode. Så de har virkelig kunne udvikle deres talent inden for, inden for CSGO. Udover det, så startede vi sidste år op med en team gym linje Altså en linje, hvor eleverne ved siden af deres skolegang også kan udvikle deres talenter, og deres glæde ved at, Juke Team Gym. Den linje har også været en stor succes, og de piger der, lige nu de piger der går på den linje, der er også plads til drenge, men de piger der går der har også haft en, en enorm progression inden for deres Team Gym. Øh, næste år der tilbyder vi også en brasiliansk øh, fodboldlinje, hvor fokus er på glæden ved fodboldspillet og på det her med at udvikle sine øh, tekniske færdigheder. Øhm, og det er simpelthen med sådan en brasiliansk tilgang til fodbold, hvor man selvfølgelig stadigvæk spiller fodbold på græs og 11 men hvor man også kommer til at spille fodbold på asfalt og på sand og på alt muligt forskellige underlager med forskellige boldtyper osv. Og hvor det fodboldspil, der hedder Futsal, også er en, en væsentlig del af konceptet. Og det er igen fordi, vi, vi har mulighed for det her med at sætte fokus på det opkoming, og der er selve Futsalsporten virkelig en. en, en en del af, fodboldspillet, som er i vækst. Man kunne godt forestille sig, at det så udelukkende var drenge, der gik på den linje, men har du nogen idéer om fordelingen der endnu? Der er faktisk også piger, der har søgt den linje. Og der er altså på Brasilien fodboldlinjen, der er der både plads til, til piger og drenge. De her, hvad kan man sige, profillinjerne, plusklasserne, de er åbne for elever, der går i 7. til 9. klassetrin. Øhm, og man kan sige, at det har gjort det i vores overbygning, at det selvfølgelig har, har ændret ret markant på elevsammensætningen, at vi har de her Sport Plus-klasser. Men det allervigtigste, og det jeg har brug for at se i hverdagen, det er jo, at jeg kan se, at vi har nogle elever, der er glade og som lærer og som udvikler sig. Øh, og det kan jeg se. Så på den måde, så har Sport plus både løftede de elever, der går i klassen, men de har sådan set også løftet hele vores skole, og alle eleverne, alle eleverne i overbygningen, der er glæde ved at komme i skole og være sammen. Christian, nu er vi rykket ned i e lokalerne og øh, hvad er det for nogle faciliteter, I kan byde til jeres e plus børn? Jamen lige nu der er vi jo i vores e center, Cosmos e center og det er jo en ret unik facilitet. Altså, hvis man nu tænker, at Blue Water Arena det er stedet i Sydvestjylland, hvor man spiller fodbold på topplan, så er Cosmos Esports Center, det er jo stedet i Sydvestjylland, hvor man spiller e på topplan. Og det er nok også hvad kan man sige, den bedste facilitet i Sydvestjylland til at dyrke e -sport. Så herinde har vi 40 fuldblods gamer-PC'er stillet op på en måde, sådan så eleverne har gode træningsbetingelser. Men der er faktisk også lavet sådan herinde, at der er nogle steder i rummet, hvor vi har sådan nogle strategitavler. Så udover at eleverne har gode betingelser for at sidde og, og spille og træne, så er der også samlingspunkter i lokalet, hvor man, hvor man mødes for at øh, lægge planer og strategier og snakke om de næste moves, og hvor man analyserer kampe osv. Så, så, lige nu der er vi altså i Cosmos e Center. Vi kan sige sådan generelt om Sport plus at vi går meget op i, at der skal være gode rammer for træningen. Så øh, dyrker man CSGO, så er det her, det foregår. Hvis man dyrker Team Gym, så har vi nogle rigtig fine, låner vi nogle rigtig fine faciliteter til, del, til det. Og øh, næste år, når vi starter vores brasiliansk fodboldlinje, så er vi... Hvis nu man sidder og har et barn, som måske kunne være interesseret i at komme på nogle af de her nye sportlinjer, I har. Hvad, hvad skal man så gøre? Ja, så skal man gå ind på, på, på Cosmos-skolens hjemmeside. Så skal man vælge bankeskolen derfra. Og der kan man så læse om, øh, om Sport Plus-klasserne. Øhm, og inden, derinde kan man så også øh, finde et ansøgningsskema, som man så skal udfylde og, og indsende. Det er sådan, at alle, der er interesseret i at gå i Sport plus de skal søge om at gå i Sport plus øh, Og de skal søge også med baggrund i nogle klare kriterier for at være der. Hvis man gerne vil gå i Sport plus så er det et krav, at man kan balancere det her med at være en dedikeret sportsudøver, altså en dedikeret CSGO-spiller eller fodboldspiller eller, eller gymnast. At man kan balancere det med også at passe sin skole. Så det er noget af det, man skal argumentere for i sin, i sin ansøgning, at man kan det. Udover det, så er det også et krav, at man tager del i den fysiske træning, som er en del af det at være idrætsudøver. Så også selvom man dyrker e-sport, så er det, og er på e sportslinjen eller på CSGO-linjen, så er det vigtigt, at man er indstillet på at deltage i den idrætsundervisning og den bevægelse, som er en del af skoledagen. Øhm, og så er det selvfølgelig vigtigt, at man er super dedikeret til sin sportsgren, til den specifikke sportskring, man søger ind på. Fordi når man går i sport Plus-klasserne, så har man, dyrker man sin sport 6 timer i ugen i skoletiden. Så man bruger meget tid på at dygtiggøre sig inden for sin sport. Så derfor så kræver det også, at man, man, virkelig vil sin sport. Så de tre kriterier har vi for at, at gå i sport plusklasser. Så hvis man er interesseret, så skal man måle sig selv op mod de kriterier og at hvis man, hvis man synes, man, man kan leve op til dem, og man brænder for, sin, for sit CSGO eller sit fodbold eller, eller, eller sin team gym, så skal man selvfølgelig søge ind. Og hvornår er det ansøgningsfrist? Ansøgningsfristen det er, det er den 15. april, så der er stadig god tid. Øh, og vi har stadigvæk øh, både unge og forældre, der kommer herud for at få lidt mere information om linjen. Så, øh, så hvis man har brug for lidt mere information end det, man kan finde på hjemmesiden, så er man selvfølgelig øh, velkommen til at ringe til mig øh, eller sende mig en mail. Tak skal du have.